Hej og velkommen til den her YouTube-video. I dag skal vi simpelthen lige sige en enkelt ting. Jeg vil lige først sige bye. Men der. I morgen der kommer der en 15 sub special. Og der skal vi måske på den her bold. Måske kommer den ud der. Vi skal lige have lavet den der, og det kan være, at vi ikke når det sådan. Men jeg skal øve mig lidt med nogle tricks her. Den her. Vi skal lave meget forskellige med den på den her bane, som I ikke må se. Og I kan heller ikke se det. Så jeg vil bare sige, husk at gå ind og følge min stream på YouTube-kanalen. Sucks, mother.